ting, vi vælger ikke at skjule. Kan en mand, der er bygget udelukkende af hemmeligheder, elske en kvinde, som har brugt hele sit liv på at tro, at kærlighed for hende ganske enkelt ikke var tilladt? Enken ankom til Wien i efteråret 1893 uden et eneste anbefalingsbrev, kun med en læderkiste, en 7-årig datter og et rygte, hun ikke havde fortjent. Skandalen havde fulgt hende fra Prag, som en skygge følger en flamme. Hendes mand, en berømt arkitekt, var død med gæld til halvdelen af byen. Da kreditorerne kom, tog de huset, møblerne og, mest grusomt, historien. Den version, de efterlod, var den, der tjente dem bedst. Den version, hvor enken havde levet ødsel, havde været ligeglad med gælden, måske endda havde opmuntret den. Intet af dette var sandt. Men sandheden, havde hun lært, er det første offer for en mands økonomiske ruin. Hun fandt arbejde som syerske hos en modist på Mariahilferstrasse, en praktisk kvinde, der ikke stillede spørgsmål og betalte om fredagen. Arbejdet var godt og ærligt, efterlod hendes hænder ømme, men hun klagede ikke. Hun havde en datter at opdrage og var fast besluttet på at opdrage hende godt. Musikprofessoren boede 3 etager over tøjbutikken i en bygning, der lugtede af bivoks og gammeltræ. Hun hørte ham, før hun så ham. Hver morgen klokken 7 begyndte skalaerne, metodiske, uden hastværk, lyden af en, der for længst havde sluttet fred med gentagelse. Og hver morgen pressede hendes datter sit øre mod loftet i deres lejede værelse og lyttede med hele kroppen, svagt vuggende, som om musikken var noget, hun kunne optage gennem huden. De mødtes på trappen en novembermorgen, da professoren bar et cellokasse, og hun bar 2 ruller silke, som modisten havde bedt hende levere til en kunde på 4. sal. Han trådte til side. Hun takkede ham. Han bemærkede silkerullerne og sagde, noget absurd, at han altid havde troet, at silke var det materiale, der kom tættest på musik, fordi begge eksisterede fuldstændigt i tiden og forsvandt, når de holdt op med at bevæge sig. Hun vidste ikke, hvad hun skulle sige til det, så hun sagde slet ingenting, hvilket viste sig at være præcis det rigtige svar. Han lå af sig selv og tog silkerullerne ud af hendes arme uden at spørge og bar dem op ad trappen, afleverede dem til kunden og gik derefter ned igen, som om det var en helt almindelig ting at gøre. Han var ikke en smuk mand på en måde, der straks gør sig gældende. Han var tynd, med en let foroverbøjet holdning som en lærd og øjne, der var for store til hans ansigt, og han havde for vane at lytte så opmærksomt, at folk nogle gange følte sig kortvarigt berømte i hans nærvær. Han havde et mindre ry i Wiens koncertsale, ikke som udøvende musiker, hvilket han havde opgivet som 32-årig efter en nerveskade i sin venstre hånd, men som lærer. Hans elever talte om ham med en intensitet, der tydede på, at han lærte dem noget ud over skalaer. Hun holdt afstand. Hun var en enke i vanskelige omstændigheder med et barn, og hun forstod sin plads i verden præcist, uden selvmedlidenhed, men uden illusioner. Mænd, der viste interesse for hende, var enten skødesløse med deres rygte eller beregnende i forhold til behov, og hun havde udviklet et skarpt blik for begge dele. Professoren syntes at være hverken det ene eller det andet, hvilket gjorde hende mere forsigtig, ikke mindre. Hendes datter løste problemet ved selv at forelske sig i celloen. Hun hørte barnet en eftermiddag lege med en blyant, tegne buens form på gulvet og nynne, og noget forskubbede sig i hendes bryst, ikke helt skyld, ikke helt sorg, men noget tæt på begge dele. Hendes mand havde aldrig tilladt musik i huset. Han havde kaldt det upraktisk. Hun havde aldrig protesteret, men stilheden havde kostet hende noget, hun dengang ikke kunne have sat navn på. Hun bankede på professorens dør. Han tog ikke betaling for lektionerne. Hun afviste det straks, og de diskuterede det på repoen i 10 minutter, før de nåede et kompromis. Hun ville sy 2 af hans koncertskjorter om i bytte for hver lektion. Det var en absurd ordning, og de vidste det begge, og det at vide det sammen blev i de følgende uger en slags varme mellem dem. Hun begyndte at forstå, at han var ensom på en måde, som han havde indrettet sit liv omkring ikke at lægge mærke til. Hans lejlighed var fuld af bøger og noder og en særlig form for omhyggelig orden, som hun genkendte som ordenen hos en mand, der ikke har nogen til at skabe uorden. Han havde ingen familie i Wien. Da hun engang spurgte om dette, forsigtigt, sagde han kun, at han havde truffet valg, der havde adskilt ham fra de mennesker, han havde kendt før, og at han ikke fortrød dem, men at fortrydelse og fravær var forskellige ting, og fravær kunne være ganske stort. Hun spurgte ikke,
hvilke valg? Hun var endnu ikke en person, han havde inviteret så langt indisk. Det, hun senere lærte hun i stykker, og stykkerne gav først mening, da hun havde det fulde billede. Professoren havde en fortid, som Wien ikke kendte til, fordi han havde opbygget sin nutid med en vis omhu for at forhindre, at den viden nåede frem. Han var ikke født i græs, som han fortalte alle, men i en landsby i Maren, som søn af en jødisk uldhandler. Han rejste hjemmefra som 19-årig med et stipendium og et nyt navn, ikke helt en løgn, mere en oversættelse, den slags genopfindelse, som århundreder gjorde mulig for ambitiøse mænd med en fleksibel identitet. Han skammede sig ikke over sin oprindelse. Han var bange for, hvad der ville ske med det liv, han havde opbygget, hvis det blev kendt. Wien i 1890 var en by, hvor antisemitisme ikke var en randfølelse, men et organiserende princip i det offentlige liv, og han havde set, hvad der skete med mænd, der ikke kunne kontrollere, hvordan de blev opfattet. Hans karriere, hans elever, hans lille og omhyggeligt plejede liv, det hele afhang af en historie, der for det meste var sand, men ikke helt. Hun opdagede dette ikke gennem bedrag, men ved et tilfælde, hvilket på en eller anden måde gjorde det sværere at afvise. Et brev ankom til ham, mens han underviste, og bygningens portner, som var gammel og forvirret over, hvis post der var vis, lagde det ved en fejl i hendes værelse. Hun åbnede det ikke. Men afsenderadressen var synlig, og navnet på den var et, hun havde hørt ham nævne engang, hans mors navn, og adressen var Brno, ikke Græs, og hun sad med den lille kendsgerning i 3 dage, før hun forstod, hvad det betød. Hun gik hen til ham en søndag eftermiddag, mens hendes datter var hos en veninde, og hun satte sig i stolen over for hans skrivebord og sagde, ganske enkelt, at hun havde modtaget et brev, der var tiltænkt ham, og at hun gav det tilbage, og at hun ikke havde åbnet det, men at hun havde set adressen, og at hvis han ønskede at fortælle hende noget, var hun ikke en person, der let blev bange. Han så på hende i lang tid. Og så fortalte han hende det hele. Bagefter sagde hun, at hun forstod, hvad det vil sige at blive defineret af en historie, man ikke selv har skrevet. Hun sagde, at hun havde tilbragt 2 år som den hensynsløse enke, der havde ruineret sin mand, og at hun i den tid havde lært noget interessant, nemlig at en falsk historie, fortalt højt nok, til sidst begynder at føles som vejret. Man holder op med at forvente, at den ændrer sig, og man klæder sig blot efter den. Han sagde, at det gjorde ham ondt, at hun havde været igennem det. Hun sagde, at det gjorde hende ondt, at han havde været igennem sit. Og så sad de stille sammen et stykke tid, noget ingen af dem havde gjort med et andet menneske i meget lang tid, og det føltes så almindeligt og så ekstraordinært på samme tid, at ingen af dem nævnte det bagefter, som om det at sætte ord på det ville gøre det mindre. Vinteren bevægede sig gennem Wien med sin sædvanlige ligegyldighed, og lektionerne fortsatte, og ændringerne fortsatte, og enken fandt sig selv opmærksom på små ting. Den måde professoren sænkede stemmen, når han talte med hendes datter, den måde han uden at blive fortalt havde lagt sig på sinde, hvordan hun tog sin kaffe, når hun blev for at overvære lektionerne, den måde han nogle gange holdt en pause midt i en sætning, når hun trådte ind i et rum, som om han havde glemt, hvad han var ved at sige. Hun havde ikke tilladt sig selv at elske nogen siden sin mand, og forbuddet føltes nu mindre som sorg og mere som vane, den slags vane, der bliver forvekslet med karakter. Det, der brød det, var hverken en erklæring eller en gestus. Det var en tirsdag morgen i februar, da hun kom til professorens dør og bankede på, og han ikke svarede, og hun fandt ham ved sit skrivebord med hovedet i hænderne, fordi en af hans bedste elever, en 17-årig dreng, der havde været hos ham i 4 år, var blevet trukket ud af sin far, som havde hørt et rygte. Blot et rygte om, at professoren måske var jødisk, og havde besluttet, at uanset om det var sandt eller ej, var forbindelsen ikke længere risikoen værd. Hun stod i døråbningen og så på ham og forstod, at hun var vidne til en mand, der forberedte sig på at forsvinde tilbage ind i sin rustning, på at genopbygge den afstand, han havde holdt mellem sig selv og alt, der kunne tages fra ham. Hun sagde helt klart, at hvis han havde til hensigt at tilbringe resten af sit liv på halv kraft, fordi verden var uvenlig, fandt hun det frygteligt kedeligt, og hun mente, at han var i stand til bedre, og desuden talte hun af erfaring. Han så op på hende. Hun sagde, at hun også var forelsket i ham og havde været det i nogen tid, og at hun betragtede det som et separat og logistisk kompliceret problem, men at hun nævnte det, hvis det var relevant for hans overvejelser. Han var tavs i et langt øjeblik. Så sagde han, at han også var forelsket i hende,
og han havde været det siden hun havde stået på trappen med 2 ruller silke, og ikke havde sagt absolut noget som svar på noget meget mærkeligt, han havde sagt, og han havde tænkt på det øjeblik flere gange, end han kunne tælle, og han havde været bange, fordi han havde arbejdet meget hårdt for at opbygge et liv, der ikke kunne blive ødelagt, og hun var det første i årevis, der føltes værd at risikere det for. Hun sagde, at hun mente, at frygt sandsynligvis var en rimelig reaktion, og at hun ikke havde til hensigt at tale ham fra det. Han sagde, at det ikke egentlig var hjælpsomt. Hun sagde, at hun vidste det. Det, der fulgte, var ikke enkelt. Professoren trak sig tilbage fra sit sædvanlige optrædenscirkus og indrykkede en meddelelse i et lille, men respekteret musiktidsskrift, kort og præcis, hvor han anerkendte sin oprindelse. Det kostede ham flere elever og 2 professionelle forbindelser, og han gennemlevede konsekvenserne med en fasthed, der overraskede selv ham. Det, han ikke havde forudset, var, hvordan det ville føles at blive fuldt set og ikke blive formindsket af det. Enken skrev på sin side et brev til de advokater, der havde forvaltet hendes afdøde mands bo, og anmodede om en formel redegørelse for gælden og dens oprindelse. Det tog 3 måneder og et andet brev, dette leveret gennem en advokat, der skyldte hende en tjeneste, men redegørelsen afslørede til sidst det, hun altid havde vidst. Gælden var opstået flere år før hendes ægteskab og var udelukkende hendes mands. Dokumentationen var tør og juridisk og ændrede intet i de historier, folk fortalte, men den ændrede noget i måden, hun bar sig selv på, måden hun fyldte det rum, hun stod i. De blev gift i foråret 1895 ved en lille ceremoni i Wien, hvor professorens tilbageværende elever deltog, skrædderen, der ikke stillede spørgsmål, og en kvinde, der havde været enkens nabo i Prag og hele tiden havde kendt sandheden om gælden og havde bevaret den trofast og tavst i 3 år. Hendes datter bar en kjole af lysegrøn silke og spillede et kort stykke, hun selv havde komponeret, som ikke var teknisk fuldendt, men umiskendeligt smukt. Professoren havde udbedret det meste af det, der var blevet beskadiget professionelt, opnået noget, han ikke havde forventet. Flere musikere, der kun kendte ham lidt og som lærte sandheden om hans oprindelse, fortalte ham privat, at de havde lignende historier, sammenpresset og skjulte, og at det at vide, at han havde valgt at holde op med at skjule sig, havde fået dem til at føle sig en smule mindre alene. Dette var ikke en løsning, han havde planlagt, men han var taknemmelig for den på den særlige måde, man er taknemmelig for uventede gaver. År senere ville deres datter blive en musiker af betydelig anseelse, og hun ville dedikere sin første offentlige koncert til 2 personer, som hun sagde havde lært hende, at de toner, man spiller, kun er halvdelen af musikken. Resten er at vide, hvornår man skal blive i rummet og lade nogen høre en. Hverken hendes mor eller professoren forklarede offentligt, hvad hun mente med det. Men på 3. række forstod de det, og de holdt hinanden i hånden, og ingen af dem gav slip. Kunne du lide dagens historie? Bliv gerne lidt endnu. Skriv i kommentarerne, hvilken by ser du fra? Berørte det dig? Har du idéer til nye historier, så del dem gerne. Det kan blive vores næste video. Giv et like, hvis dette betød noget for dig. Abonner, så du ikke går glip af de næste videoer. Hvis du tror, at nogen vil sætte pris på dette budskab, så del det gerne. Se links i beskrivelsen, hvis du vil støtte kanalen. Tak fordi du var her. Vi ses i næste video.